Velkommen til Michaels chilismagning. Jeg har en citron chili ají limon. Den skulle smage af citron. Jeg aner ikke, hvor mange Scoville den er på. Ja, den ligger på omkring 50.000, som jeg tror. Det er en 7'er på skalaen fra 1 til 10. Og den vil jeg prøve at smage. Den er lige blevet moden her for få dage siden. Og det er en super flot farve. Den har helt skrigende gul nærmest. Den vil jeg lige prøve. Vi dypper den lige i vand. Det er en grøntsag. Og så skal jeg lige. Dufter af en anelse citron. Og så selvfølgelig en masse chili. Der er en masse olie, der er på vej ud. Kan man se i små dråber. Og det skulle jo kendetegne, at det er en god chili, og den er stærk. Så den prøver vi. Ja. Ja, der er citron i. Ja. Ejder med mig også chili i. Den kom meget kraftigt, meget pludseligt, og den sidder bagerst i munden. Den går sådan lidt op i svælget. Den er meget... det er en, der slår fra sig. Det svarer lidt til dengang man som barn kørte på cykel. Og du så faldt, og det sidste du så, det var bare kantstenen kom ind i munden på dig. Det er lidt sådan som den her reagerer. Den er meget kraftig lige til at starte med. Den fylder som den har det som en stor bold, der er stærk inde i munden. Der kommer en lille smule ud af ørerne. Det er ikke så meget, men den river. Det er sgu ligesom at rive sin køkkenhave, hvor du har fået riven ind i munden, men den er faktisk allerede ved at aftage nu her igen. Nu er den en smule stærk. Den er ikke så stærk som den var før. Men der er en masse mundvand, som skal synkes nu. Den kom meget kraftigt. Jeg vil sige, at den er meget mild nu. Den er selvfølgelig en smule stærk stadigvæk, men jeg overlevede. Nu vil jeg prøve en af mine bananchilier, som jeg har her ved siden af. De er ikke blevet modne endnu, men det bliver den næste video. Tak for i dag.